Når du fødes med mærkaterne, skyld, skam og ære præget ind i huden, fordi du kun er en kvinde. Når dit vilkår som menneske er, at du aldrig vil være god nok, fordi du ikke er født som dreng, så har du kun tre veje, du kan vælge gennem livet. Du kan forsøge at holde ud og gennemleve volden og undertrykkelsen som en tavs eksistens bag dit slør. Du kan dø for egen hånd eller en mands, eller du kan forsøge at bryde fri, selvom det koster dig alt. Måske endda livet. Kære alle, jeg valgte i år at bryde fri. At tage bladet fra munden. Min roman Dødeværskeren er fortællingen om den skyld, skam og ære, der gennem religion, mentalitet og kultur trækkes ned over mange millioner af piger og kvinder. Hver eneste dag. År efter år. Hele verden over. Jeg har valgt ordet og ikke et svær. Det har jeg gjort for at kaste lys over det mørklagte og tabuiserede afkrog af en virkelighed, der findes. Jeg har valgt ord, fordi jeg ved, at ord kan inspirere og kan skabe forandring. At ord kan reformere og revolutionere. Fordi det er mit håb, at vi med ord må være i stand til at gøre op med forældede normer, kultur, religioner og livsudlæggende overbevisninger. Jeg har med Dødeværskeren prøvet at give smerten en stemme, fordi smerten er ikke kun min. Jeg har valgt ord for at vende smerte til styrker, for det er udelukkende ord, der har været mit lys og grunden til min overlevelse i et hav af mørke. Der er stor modvilje mod mine budskaber i visse muslimske kredser, da mange er imod en kvindes ret til at ytre sig, til at løfte sløret, til at kræve sine basale menneskerettigheder. Derfor står jeg her i dag med bevidstheden om, at min stemme enten kan være et håb for nogen, men for andre en trussel. Men at stå frem og fortælle sandheden, som den er ikke det samme som at gå i krig. Jeg ved godt, at sandheden gør ondt. Den gør ondt. Det ved jeg alt om. Og jeg står her i dag som en stærk kvinde, men uden et svær i hånden. Jeg generaliserer ikke. Jeg stigmatiserer ikke. Jeg er ikke ude på at nedlægge islam, men vi skal bekæmpe de undertrykkende og patriarkalske tankesæt, der også findes i islam. Og det kræver en reformation. En mental reformation. Således, at vi kan dyrke de lyse og spirituelle sider, for de er der, og mange lever efter dem. Men ikke nok. Jeg er imod undertrykkelser af enhver art. Jeg kæmper for menneskerettigheder. Jeg kæmper for børns og kvinders rettigheder. Jeg åbner såret og fortæller historierne om, hvordan virkeligheden ser ud for en stor del af kvinder og børn. Det har jeg kæmpet for hele mit liv. Og det har jeg gjort for mine medsøstre. For jeg er ikke alene. I er stærke. I kan. Det er jeg kæmper for. Det er jeg gerne vil nå. Det er sammen med jer, jeg vil skabe en bevægelse og gå imod undertrykkelse, vold og overgreb. Og kære brødre, en ærbar mand er ikke ham, der undertrykker kvinder. En ærbar mand er ham, der opløfter kvinder og piger til deres fulde potentialer. En ærbar mand former ikke kvinder med tvang og vold. Han dikterer hende ikke. Han inspirerer hende med kærlighed, trofasthed og solidaritet. Mine ord er ikke brændet til det fremmede fjendske bål. Mine ord er et råb om frihed. En bøn om at blive hørt, respekteret og taget alvorligt som kvinde og som mennesker. Mit håb for 2018 er, at mange flere kvinder tør at tage bladet fra munden. Det er okay, at kvinder og børn skal behandles ordentligt. Det er mere end okay. Det er faktisk en menneskeret. Jeg ønsker jer alle af hele mit hjerte et rigtig godt nytår.